Christina Pell og Sanna med Pell bruger den gang, vi andre sætter i gang en af de som er solsen, også som i gang med kamp. Og samtidig en fin, som vi har hørt det start. Elise Nasser er jo en kvindende person, der går på kamp i ryg. Passerer her på stærke 34, også fra 38. Dagen kører man på tredje. Yeah.